Energiforbrug, det er sådan, hvor meget energi man bruger, som når man for eksempel løber. Dyrker nogle motion eller noget. Energiindhold, det er sådan for eksempel bag på en mælkekarton, så står der sådan en varedeklaration, hvor der står proteinindhold, kulhydrater og fedt og så er der også energi. Og med på i hvert fald for de fleste, vil jeg mene. Jeg er ikke helt 100. Men der står i hvert fald sådan noget i, at det. Ja. Og så er der forbrænding af energi. Det er for eksempel, når vi forbrænder energien. Altså vi spiser noget, så vi får en masse energi, og så forbrænder vi det igen, så vi ikke har så meget energi tilbage. Fordi det er for eksempel at løbe, eller til motion eller andet. Hvorfor er der forskel på energiforbruget, alt efter hvilken form for motion man dyrker? Det er fordi, at hvis jeg for eksempel løb en tur, og Karoline hun så for eksempel gik en tur eller noget, ikke? Det er begge to motion, for jeg får motion med begge dele. Men jeg vil for eksempel forbrænde mere, og fordi jeg løber i stedet for at gå. Selvom at det måske er lige langt, men du får pulsen op og sådan. Så det er derfor, der er forskel på det, hvilken sport man dyrker. Hvad er en varedeklaration, og hvad er minimumskravene til, hvad en varedeklaration skal indeholde? Altså en varedeklaration, det er sådan noget, der står bag på sådan madvarer, sådan noget, for eksempel protein og kulhydrater og fedt og alt det der. Alt sådan noget, ja. Og så minimumskravene til, hvad en varedeklaration skal indeholde. Det er for eksempel protein og kulhydrater og fedt, og det vil jeg i hvert fald sige, det skal der være. Ja. Det er minimum, ikke? På en varedeklaration kan man læse varens indhold per 100 gram, men når man lægger værdierne for protein, kulhydrat og fedt sammen, giver det ikke altid 100 gram i alt. Hvordan kan det lade sig gøre? Altså det er jo fordi, at det skal jo være inden for det bestemte. For eksempel protein og kulhydrater og fedt og sådan noget. Der skal der ligesom være inden for de der 100 gram, og derfor så er det jo klart, når man lægger det sammen, så bliver det ikke altid. Så, men det vil det selvfølgelig nogle gange gøre. Det giver måske ikke så meget mening, kan jeg godt se nu, når jeg læser spørgsmålet ordentligt. Ja. Men kan lige nu og mange gerne klare det. Det spørgsmål. Der er vi jo lidt taget. Nå, ja. Det kan godt være, det ikke giver så meget mening, men det er sådan noget, ikke? Ja. Så spørger ja. Så ja, det vil jeg sige, det siger vi det sådan. Jeg sagt ja. Så tak fordi I lyttede, /kiggede med. Hej.